Hvad så alle sammen? Velkommen til Krav til FIFA, og velkommen til, ja, du gættede rigtigt, endnu flere squad building challenges på min kanal, fordi jeg laver åbenbart ikke andet squad building challenges på min kanal her for tiden, så ja, det må I leve med. Anyways, der er faktisk mega mange af jer, der kan lide at se mig lave det, og jeg elsker mega meget selv at lave det, så ja, det er vel egentlig bare perfekt, specielt når EA udgiver de her to geniale squad building challenges her. Vi kan se, vi har den første her, den ligger også inde under basal. Det er egentlig ligesom, da de udgav de her før. Først så havde de den her liga, eller hvad hedder det, hybrid introduktion. Og så kom de bagefter med den her liga og nation hybrid. Så det var sådan lidt nemmere, hvor du fik lidt dårligere packs for det, men sådan var hurtigere klar. Og så kom der op sådan en rent faktisk en udfordring bagefter. Og det der er altså kommet det samme med nu her i de to her. Først og fremmest den nemme af dem her, udenlandske spillere, og så en lidt sværere en spiller i udlandet. Så det bliver faktisk spændende at se. Det er faktisk også nogle spændende, altså det her, det er rent faktisk en squad building challenge, fordi normalt så er jeg sådan meget kritiker af squad building challenges, fordi for eksempel ligesom den her. Altså det her, der er ikke nogen challenge over det her. Det der, det er jo bare, giv mig nogle dyre spillere, og så får du en god spiller. Ligesom her for eksempel også. Giv mig en hel masse gode spillere, og du får en god spiller. Det er ikke nogen challenge. Det her, det der to er, det er en challenge, og det elsker jeg at se, så skal vi ikke bare komme direkte i gang. Vi har den første her, Premier League, det går altså ud. Vi har den første her, Premier League, det går altså ud på, vi kan se, at vi skal have minimum 3 Premier League spillere. Men 0 af dem skal være fra England, det er så egentlig meget nemt, fordi der er en masse udenlandske spillere i Premier League. Og så skal der også være max 6 spillere fra samme liga. Så det man jo kunne gøre for eksempel, det var bare at sørge for at have 6 Premier League spillere, i hvert fald 6 spillere fra en liga hernede på de nederste pladser, altså forsvar, målmand og så defensiv midtbanespillere, og så have 5 spillere fra en anden liga herop. Så har du ikke mere end max 6 spillere fra den samme liga, og så skal du bare sørge for at den ene af dem har spillere fra Premier League, som ikke er fra England. Egentlig meget simpelt, så lad os bare få gjort det med det samme. Lad os hoppe på målmandsposten her. Lad os se om vi har nogen, vi har faktisk en del at vælge imellem. Hold da kæft, lad os bare tage, jamen man skal jo sådan set ikke engang have nogen rating på, man skal sådan set bare have holder. Jeg foretrækker ikke at bruge en målmand til gengæld. Lad os tage en eller anden skrald Premier League angreb. Vi har ham her, Jonathan Walters. Fantastisk. Stoke legende, må man indrømme, men ja. Vi har faktisk den gamle Moses. Så det kommer til at være et rare kort. Jeg tror faktisk, jeg vil holde på det. Bare for memesene skyld. Egentlig det samme med Son. Vi har Jefferson Montero til gengæld. Nogle midtbanespillere her. Der har vi Ledley. Vi har Fletcher. Ja, jeg ved ikke om det går op. Det finder vi ud af, om det gør. Og så har vi Burini herover. Det kan jeg godt mærke ikke kommer til at gå op. Men vi finder ud af noget i hvert fald. Vi hopper lige ned på de næste pladser hernede, fordi nu det er sådan set klaret det øverste. Hertil så bare sørge for at have rimelig højt mye. Hvad hvis vi bare tager sådan et eller andet som League One her for eksempel? En målmand. Der skulle være nogen rating på, vel? Nej, der skulle ikke engang være nogen rating på, altså vi kan jo bare smide ham herinde. Dupé. Vi har så ikke nogen højreback fra. Har vi ikke nogen højreback fra League One? Okay, hvad så med La Liga? La Liga, der må vi have fra jo. Ja, der har vi også. Jamen, så lad os tage dem i La Liga, så vi har ham her Lux her på mål. Højre bak, Montoya. Center bak, Nacho. Og så har vi Flano. Sørg for, at de alle sammen er fra Spanien, så de får fuld kemi også. Og på venstre bak har vi, ja, ham her Rico her. Går det ikke op? Det gør det, når vi får en defensive midtbanespiller, så skulle det meget gerne gå op i hvert fald. Og der er jo masser at vælge imellem her. Smider ham ind. Det går op. Den var også virkelig, virkelig nem. Vi får to sjældne guldspillerpakke. Så den, okay, den var forholdsvis nem. Og jeg tror bare egentlig, det er det samme med de to andre. Ligesom vi har gjort her med Premier League. Ja, præcis det samme her. 3 Bundesliga-spillere. 0 af dem fra Tyskland. Og ja, det er jo egentlig bare præcis det samme her. Jeg stormer bare lige hurtigt igennem. Yes. Det gik lynhamrende stærkt. Det var virkelig, virkelig, virkelig nemt. Vi kan se, at holdet ser så videre. Så altså, der er bare spillet ud af positioner og alt muligt. Hjælper så også, at vi har det her link hernede. Det var faktisk meget lækkert, jeg havde det, men altså ja, super easy. Og igen, det er bare det samme med den italienske hernede også. Og ja, det viste den så også at være super nemt. Så ja, 500 coins, en guldpakke får vi for den her. Vi fik, jeg tror det var en sølvspillerpakke eller sådan noget, den stil, en eller anden sølvhaløjspakke for den lige før. Og så får vi altså også ikke mindre end
en adspiller pakker 1000 mønter, ja, yeah, som, og, nej, det er faktisk rimelig skrevet, men hey, ja, vi får da noget for at klare den helt. Stand and done, og nu skal vi altså så videre til den her, som rent faktisk er en squad building challenge, som hedder spiller i udlandet. Først og fremmest, vi kan se, at vi får faktisk vanvittige rewards for at klare den. En premium jumbo, jumbo guldpakke, som er en 15k pakke på en af 1000 mønter, får 3000 mønter, en sjældent guldpakke, som er en 25k pakke, 1000 mønter og en stjernespillerpakke guld, som er en 45k pakke. Også den, som jeg pakkede det brøgne i her sidste uge. Mm. Og så får vi altså en megapakke, en 35k pakke for at klare den her. Og ikke mindst 5000 mønter og en 50k pakke for at klare hele squad building challengen. Fuldstændig vanvittigt. Så skal vi egentlig bare tage hul på det med det samme. Vi har den første her. Italien. Okay. Så den ser allerede kompliceret ud bare ved at kigge på de der ting ude i siden. Vi kan i hvert fald se, det her, det handler om, at vi skal have spillere, altså før var det sådan, vi skulle have spillere fra en liga, som ikke var fra det land, ligaen ligger i, så f.eks. vi skulle have Premier League-spillere, som ikke var fra England. Her er det så det omvendte. Vi skal have, vi skal have spillere fra et land, der faktisk, altså der spiller i en anden liga, end det land, de kommer fra. Så her for eksempel har vi 3 italienske spillere, men 0 af dem skal være fra Calcio A eller Calcio B, som er de to, to italienske ligaer, der er repræsenteret i FIFA. Så det i sig selv kan godt blive rimelig svært, fordi du skal finde, du ser jo ofte spillere fra deres eget, fra et land spil i deres eget land også. Det ser du i hvert fald tit. Sådan er det ikke helt. Eller sådan er det normalt. Så det bliver lidt spændende at se i hvert fald. Vi har, så det skal vi sådan set sørge for. Først og fremmest 79 vurderinger også i sig selv kan godt blive lidt en udfordring. 100 holder den præcis, det vil sige, altså vi... Det er godt i hvert fald at have loyalty på sine spillere, vil jeg sige. Og så skal der være præcis 5 ligaer også. Max 4 spillere for samme nation skal der også være. Okay. 2000 years later. Lad os bare tage lige gynden hernede, hvis vi har til det. I hvert fald. En Yama, jeg tror sagtens han kan gå. Det får vi at se i hvert fald. Ankulu. Og ikke Dante. Yanka Mbiwa. Går det op? Shit, vi har allerede den franske liga, fandt jeg så lige ud af, så hvad for en... Okay, så det er jo faktisk egentlig... Ja, det er jo fordi, jeg sidder og tænker på de 5 store ligaer, som egentlig bare skulle være de 5 ligaer, men selvfølgelig det er rigtigt, der er en af dem, vi ikke må bruge, og det er altså Calcio A plus Calcio B. Så hvordan kunne man gøre det i stedet? Vi skal jo sådan set bare have en anden, lidt mindre liga, men som stadig er stor æresdivise. Den må vi kunne klare den på. Kan vi ikke det, please? Kan vi ikke klare den på det? Please? Nej. Okay. Jo, det går op. Yes, vigtigt. Sådan. Fuldstændig calculated. Det var planlagt. Fuldstændig planlagt. Yes. Videre til næste squad building challenge. Så her har vi skal have præcis 3 spillere fra Frankrig. Igen 0 spillere fra de franske ligaer. Max 4 fra samme liga, max 3 fra samme nation, og sådan en vurdering på 80 nu. Okay, 100 holder igen. Så igen, vi kigger her, vi skal have 4 ligaer, max 3 nationer. En af dem skal selvfølgelig være fransk, det skal vi allerede huske på der. Man kunne jo godt lave et eller andet fransk forsvar hernede, fordi vi kan... må vi det? Det kan vi heller ikke rigtig tillade os. Noget jeg i hvert fald ville gøre, det ville være for eksempel... Kan man også gøre det sådan, hvis man havde en liga sådan her i hvert fald, som de to angriber offensiv midtbane. Men den tror jeg faktisk heller ikke engang går op. Det er det værste ved det hele. Okay, den er lidt mere kompliceret faktisk. Okay, så efter et lidt længere kig på holdet, er det faktisk lykkedes mig at komme frem til, hvad jeg vil sige, en rimelig fornuftig løsning. Faktisk har hele holdet fuld kemi over min venstreback her. Og ham kunne du godt få fuld kemi på, hvis du havde en venstreback fra... Sevilla, men jeg ved ikke, om der faktisk er nogen udover Tremolina, som jeg selvfølgelig ikke kan bruge, fordi at så har vi for mange spanske spillere, eller franske spillere. Altså lige vil kigge her engang. Altså der er ham her godt nok, som man kunne bruge. Jeg så ikke, godt nok ikke bruge ham, for jeg får fuld kemi alligevel. Men man vil heller ikke kunne bruge Tremolina, fordi der skal være præcis 3 franske spillere. Det har vi allerede i de her 3 her. Men ellers, som I kan se her, jeg har ikke for mange spillere fra samme liga. Jeg har ikke for mange spillere fra den samme nation. Og alligevel får alle spillerne fuld kemi,
bortset fra ham hernede, som man der også kunne fulde kemi på, bare ved at gå ud og købe den rigtige spiller. Så ja, jeg ved egentlig ikke, om man kan nøjes. Jeg vil jo lige kigge på målmandsposten her engang, om man kan nøjes med bare at tage en eller anden random keeper fra, fra La Liga. Fordi hvis man kan, så kunne, man jo, så kunne jeg i hvert fald næsten lige så godt bare gøre det sådan. Det kan jeg faktisk godt. Ja. Okay. Hvad så? Okay, nu vil jeg så lige hurtigt tjekke. Kan jeg så også bare nøjes med at bruge hvilken som helst højre midt fra Premier League? Fordi så gør jeg også bare det. Så skal jeg ikke ud og waste mine coins på nogle spillere i hvert fald. Lad os lige tage et kig. Det kunne i hvert fald være rimelig lækkert. Sorry. Hvis man kunne. Det skal jeg gerne indrømme. Højre midt. Vi prøver med Lennon her. Please. Dammit. Vi mangler to kemi. Og det ville så gå op, hvis man så rent faktisk havde en venstrebackhøbet. Men okay, det er så også lige meget. Jeg så også lige fundet ud af det, fordi ja, Coquelin selvfølgelig heller ikke får fuld kemi. Hvad med? Ah, dammit. Okay, jeg prøvede. Det virker ikke i hvert fald. Det kan vi godt konkludere. Men sådan er det. Det er lige meget. Jeg skal sådan set bare ud og have fat i Chamberlain. Og så går den op ligegyldigt hvad. Så det er fint. Og bum. Således var det faktisk klart. Vi skulle kun ud og investere i en enkelt spiller. Det vil jeg sige indtil videre. Kun skulle investere i en enkelt spiller. Og jeg er overbevist om, at hvis jeg kiggede virkelig hårdt efter på det der, så kunne jeg sikkert nok have fundet en nemmere løsning, uden at skulle ud og købe nogle spillere. Men det er ikke det, jeg vil gå efter her. Jeg vil sådan set bare hurtigt igennem den her. Men ja, det er 2 ud af 4 done i hvert fald. Nu, jeg tror, at jeg kunne forvente i hvert fald. Det bliver sværere og sværere, jo længere man kommer her. Nu kan vi i hvert fald se igen. Her er det ikke præcis 3 franske spillere, som det var før. Her er det bare minimum 3 tyske spillere, hvilket er en kæmpe hjælp i hvert fald. Selvfølgelig igen 0 spillerne fra de tyske ligaer. Max 4 spillere fra samme liga og max 4 spillere fra samme nation. 79 i vurdering og 100 i Holland. Så min tanke vil i hvert fald være, få den tyske liga heroppe på offensiv midt, højre midt og angriber. Sørg for, at de 11, eller ikke tyske liga, hvad hedder det, 4 spillere fra Tyskland. Kunne man gøre det sådan, eller skulle det være en hel liga, man skulle køre herop måske? Jeg skal i hvert fald bare have de her 3 tyske spillere ind på en eller anden måde. Og som sagt, jeg skal sørge for, at de ikke er fra den tyske liga. Så vi prøver i hvert fald lige at tage et kig på det. Hvad har jeg tyske spillere? Jeg havde godt nok til at stikke lige før, han brugte jeg som en. Det tror jeg så også er ligegyldigt, fordi jeg tror ikke rigtig, der er andre rigtige tyske spillere i den. spanske liga, han kunne ikke op til alligevel. Så er det faktisk lige meget. Men lad os søge i hvert fald tyske spillere. Vi har i hvert fald en masse fra den tyske liga. Lad os i hvert fald sige det. Vi har Huf, Rüdiger. Ah, damn, vi er faktisk ikke særlig mange. Damn, det er faktisk. Det kan faktisk godt blive lidt udfordrende. Jeg vil i hvert fald sige, at mit bud på det, det vil være netop Robert Huf. Og så skulle man så have sådan en som. Ja, jeg tænker lige på. Okay, Mustafi går faktisk ikke for særlig meget. Det gør Mattesacker heller ikke. Så det kunne man faktisk godt. Tyske forsvarsspillere her også. Så lad os tage bare enten Mattesacker eller Mustafi. Bare den billigste i hvert fald på den anden plads. Er der også en tysk målmand for Premier League? Det er der nemlig. Der er faktisk en del at vælge imellem. Treble har fået en upgrade. Eller hvad? Okay, wow. Sealer, Karius, fint at vælge imellem det også. Så hvis man nu gjorde det sådan, så går det faktisk allerede op i sig selv. Så kunne man have en liga for sig selv hernede på de her 3 pladser hernede. Og så kunne man have en liga for sig selv på de her 3 pladser. Og så måske på en eller anden måde få det her linket op med de. Nej, det ved jeg ikke engang, man kan. Det. Jeg finder på noget. Eventually. Well. Jeg må så også sige, hold kæft, hvor har jeg heldet med mig nogle gange, fordi jeg sad nemlig og snakkede om det der med, at jeg lige havde brugt tastikken, før han måske kunne blive brugt her. Det viser sig så, at jeg havde en tastikken liggende på transferlisten, så ja, yeah, ham brugte vi. Og så plus, at jeg så havde det problemer her, fordi at jeg skulle gerne have et hyperlink til CDM'en her. Først så havde jeg nemlig Kabaye inden, og det virkede ikke, fordi han fik kun en normal grøn link fra Debussy, og der er aldrig nogen fransk højreback fra Palace, eller det der jeg tænker, om der er. Men det tror jeg ikke, der er. I hvert fald ikke højt rated, hvis det er. Så der havde jeg også lige Coquelin liggende på transferlisten, som jeg også lige kunne bruge til det her. Woohoo! Og så kan vi så ikke også bare lige sige, thank fucking God for loyalty.
Hvis jeg ikke havde loyalty, det her var ikke gået op. Men jeg har loyalty. Så det gik op igen. Altså først så havde jeg en løsning, hvor jeg skulle ud og købe sådan 2-3 spillere, og igen, det kunne jeg sagtens gøre, hvis det var. Men det er også bare federe det der med, at jeg sidder og laver de her squad building challenges med spillere, jeg har i klubben. Indtil videre har jeg købt én spiller, som jeg sikkert også kunne have undvidet. For en hel masse gode packs, det er virkelig, virkelig, virkelig fedt. Så ja, endnu en er altså i hus her, og sidst men ikke mindst, så har vi altså Spanien her. Så lad os se, hvad de siger til den. Præcis 3 spanske spillere, 0 spillere fra de spanske ligaer, max 3 fra samme liga, max 3 fra samme nation, minimum 80 vurdering og præcis 100 i Holland. Okay, så den, ja, den er sgu lidt, det kan godt blive lidt problematisk den her. Okay, guys and girls, jeg tror rent faktisk, det har lykkedes mig at finde en løftning. Hold nu kæft, mand. Ej, hvor har jeg brugt lang tid på at klare den her. Det var virkelig noget af en bitch at klare. Men jeg har altså resultatet her, som I kan se. Det er jo, ja, lad os bare hurtigt komme igennem det hernede. Det her, den var meget nemt. Du skal bare have en målmand og 2 forsvarsspillere, der linker op til hinanden. De skal bare være fra samme klub. Alle sammen. Egentlig, det er meget nemt. Samme liga, samme klub eller samme liga, samme land. Så går den op. Ikke noget problem at klare overhovedet. Her kørte jeg så ud på venstre, eller ud på højre side. Hvad hedder det? Også igen 3 spillere linker op med hinanden. Skal jeg bare enten være 3 spillere fra samme klub og samme liga, eller fra samme land og fra samme liga. Så går den op, og præcis det samme har jeg gjort herude på venstre side. Og så til sidst har jeg så valgt at fyre Adrian op foran. For det første fordi jeg havde ham i klubben, men også for det andet fordi at så kunne jeg faktisk ikke have op til Oliver Torres, hvilket sige at Oliver Torres faktisk er den eneste spiller på holdet, der ikke får fuld kemi sammen med Arnautovic, som jeg så, og nu kan min controller så tør for strøm. Nå okay, men i hvert fald altså sammen med Arnautovic, som I kan se deroppe, som jeg sagtens kunne få fuld kemi, hvis jeg bare købte en spiller, der havde et grønt link, men det kan jeg så nøjes med, uden fordi at jeg har loyalty på mine spillere, og jeg skal ærligt sige, normalt så plejer jeg at elske dem, at jeg kan give jer tips til at klare dem osv., men jeg ved ikke, hvor vidt I kan følge dem her, fordi jeg er blevet carried virkelig hårdt af, at jeg netop har loyalty på mange af mine spillere. Det er derfor, jeg har så nemt ved at klare dem. Så jeg ved ikke, om den her måde ville gå op for jer. Jeg kunne forestille mig i hvert fald, at den kunne. Men ellers undersøg det lige for en gang skyld, fordi jeg kan ikke garantere, at det her det virker. Men for mig virker det i hvert fald, så ja, jeg skal egentlig bare ud og købe de 2 spillere, og så er vi færdige. Og således er det altså hermed done. Hold da kæft, det må jeg godt nok sige, det. Okay, faktisk, jeg synes egentlig, at jeg sådan okay, klarer mig okay igennem sådan mange af de første, men lige den sidste her, hold da kæft, det viser sig at være noget af en mundfuld. Men okay, jeg er godt tilfreds, vi får dem i hvert fald klaret i sådan en okay, fornuftig tid. Jeg kan se, jeg har optaget cirka en halvanden time her, og meget af tiden har bare været mig, der har siddet og prøvet at finde ud af, specielt på den sidste her, det var nærmest en halvdel af optagelsen, var mig, der har siddet og prøvet at finde ud af det her, men det er fair, ikke? Jeg er faktisk godt tilfreds med, hvor hurtigt vi egentlig klarede den her. Og også i forhold til, jeg købte 3 spillere. På de 7 challenges, men jeg altid gennemførte, købte jeg kun 3 spillere. Som jeg købte sådan 1k hver, så det vil sige, at altså jeg har allerede tjent penge hjem alene på de coins, jeg har fået der. Plus vi i hvert fald får de her. Hold da kæft, man. Sorry. Plus vi altså også har de her 9 pakker, der skal åbnes. Så lad os bare komme direkte ind til dem med det samme. Så vi har altså den første her, vi tager dem selvfølgelig bare i rækkefølge her, som de ligger. Vi får okay, faktisk, wow, den her alle spillerpakke, hvor jeg altid siger, at den rare spiller, man får, plejer at være bronze- eller sølvspilleren. Men for en gang skyld får vi faktisk en rare guldspiller, ikke at det betyder noget, fordi han er sådan stadig shit, men altså, hey, okay. Får vi ellers noget, vi sådan kan bruge, noget vi kan sælge? Ikke rigtigt. Nope, gemmer tingene i klubben og ved til næste pakke. En guldpakke her er en ganske almindelig 5k pakke, forventer heller ikke, vi får noget, som helst godt af igen. Så formår vi alligevel at få en rare guldspiller, som sådan den eneste rare vi får, det er sjældent jeg oplever det. Og igen, altså, det er jo så ligegyldigt, fordi at jeg kan ikke rigtig bruge det sådan noget alligevel, men det er da cool nok i sig selv et eller andet sted. Men okay, fair nok. Lad os komme videre til nogle lidt sjovere pakker her. Vi har altså en premium jumbo guldpakke. Vi har sådan en premium sølvspillerpakke. Den vil jeg faktisk, okay, wow, okay, vi har en hel masse pakker her. Jeg vil faktisk lige starte med premium sølvspillerpakken, så fordi at der kan vi altså være heldige at få nogle et eller andet Toulouse-spillere eller sådan noget. Dem har jeg i hvert fald haft en kæmpe stort held med førhen.
Så lad os se, hvad vi får her. Vi får en spiller fra Super League OK fra den... fra den tyrkiske liga. Han går ikke rigtig for noget, desværre. Ellers nogen andre her. Vi får en fra den belgiske liga. Måske går for noget. Der er bud på i hvert fald, så han sælger, men igen, ikke noget specielt. Hollandske liga. Igen, sælger, ikke noget specielt. Okay, det var faktisk meget skuffende. Det plejer godt kunne være lidt bedre, men fair nok. Sådan er det. Videre til næste pakke. Jeg tænker, vi lige tager den her to sjældne guldspillerpakke, der ligger herover i stedet for. Lad os håbe dem med det samme. Lad os se, hvad vi får her. En venstre midt fra Colombia, det er Hurtado her fra, er det Chiapas? Jeg kan ikke engang huske, hvad for en klub det er. Det er Tijuana. Og jeg har begge spillere i klubben i forvejen, så yay! Premium Jumbo guldpakke ind. Igen en 15k pakke, jeg er rimelig sikker på, det er. Lad os se, hvad vi får her. Ikke noget specielt. Tre rare guldspillere i hvert fald, vi får. Javier Hernández som den bedste Chicharito. Ikke noget specielt over ham. Får... Nej, ikke rigtig noget specielt i den her pakke. Eller ikke, jeg forventede det heller. Men stadig lidt skuffende i hvert fald. Nevertheless, sjældent guldpakke. 25k pakke. Her er der chance for at få noget lidt bedre i hvert fald. Oh, what? Vi pakker en man of the match. What the fuck? Get in på video det hele. Hvad skal der ske? Hvor er det vigtigt, mand? Hold kæft, packlocket, det her packlocket kan man sgu ikke gå helt forkert med. For mig her på det seneste, hold da kæft, bare det der flere, der kommer frem. Ej, hvad ser det fedt ud, Casemiro. Nej, sikke en lille fræk ting, der kommer frem der. Han går for 100 kroner. Det må jeg sgu nok sige. Lille fræk Casemiro, det er ikke dårligt. Det er i hvert fald meget tilfredsstillende. Specielt når man brugte så lang tid på at klappe dem. Damn, og det var kun i 25k pakken, da der er stadig tre rimelig fornuftige pakker tilbage her. Vi får en mega pakke heller. Se om vi får noget godt her. Ikke noget godt, desværre ser det ud til en centerback fra Holland. Det er De Vrij her, eller De Fridge. Jeg er ikke helt sikker på, at man udtaler det navn, der man... Det er så også lidt ligegyldigt, egentlig, vi får. Enrich her, Klein. Ikke noget specielt over den pakke her. Alright, så nu er vi altså nået til the big boys her, de to store pakker tilbage. Først en 45k pakke her, og så en 50k pakke her. Så vi tager selvfølgelig 45k pakken først. Ikke nogen walkout desværre, vi får... okay. Skuffende. Guardado er den bedste spiller, vi får der. Det var ikke lige helt, hvad man forventede der. Hvor vi noget ellers, vi kan sælge en hollandsk sølvspiller. Måske ikke over for noget. Gør han desværre ikke. Damage. Skuffende pakke. Og sidst, men ikke mindst, har vi altså 50k pakken her. Har allerede fundet noget godt, og jeg kan slet ikke klage overhovedet, for vi har fået en god spiller, og det er en rigtig god spiller pakken der, så jeg er allerede tilfreds med det alene. Forstå mig ret, men det kunne være fedt med nogle spillere her. Fik vi lige Guardado i en 45k pakke og en 50k pakke i træk. Så gjorde vi, skete det der lige? Skete? Okay, to be fair, jeg gør, som sagt, jeg kan ikke klage overhovedet, men wow. Det er så, hvad der sker, når man lige pludselig får en god pack, så i de siger lige, hov, ham der har fået en god pack, lad os lige fuck resten af hans packs op for hårdt. Og det formoder de så også at gøre, men okay. Stadig. Jeg kan ikke klage. Det må jeg sgu nok sige. Casemiro. Ikke dårligt. Det er hvad jeg kalder godkendt. Det vil jeg faktisk kalde rimelig fornuftigt. Så igen, jeg brugte altså en halvanden time og 3k på at klare det der. Og jeg fik Casemiro. Plus alt det andet løse ved siden af. Så det vil jeg sige rimelig worth it. Men... det var altså det for den her pack opening her. Casemiro er packed, og vi er altså done med de her lidt mere udfordrende squad building challenges. Men virkelig, virkelig, virkelig fedt, at vi rent faktisk bliver belønnet for det. Jeg vil have elsket de her squad building challenge packs, det må jeg faktisk indrømme. Men anyway, så er der selvfølgelig ikke andet at sige end tusind mange tak, fordi er det simpelthen alle sammen. Hvis I nyder videoen, så glem selvfølgelig ikke at smide et like på den. Og hvis I er nye på kanalen, så kan I selvfølgelig gå ned og klikke på subscribe-knappen også. Nu er jeg i gang. Igen, tusind mange tak, fordi er det simpelthen alle sammen.
Og vi ses.